Jeg ved ikke, hvad der er med 2024, men jeg er fuld af god energi, godt humør, livet kører, og VL kører derudad. En weekend, hvor jeg har været meget væk, og derfor meget stresset med Weekend League. Med 10 timer tilbage, mangler jeg 8 kampe. Jeg har min 11 wins. Jeg har ikke behov for at spille mere, for jeg har faktisk spillet alle de her 12 kampe ud i en. Men jeg har 8 kampe tilbage, og jeg skal alligevel quit de her 8 kampe for at få de mest mulige sådan, point. Så fordi jeg er så godt humør, så giver vi en masse wins ud i dag. Men for os at have lidt sjovt med det, så skal vi altså spille Weekend League Bingo. Og hvis I undrer over, hvordan det kommer til at foregå, så er det faktisk ret simpelt. Vi har en plade på 9, selvfølgelig. Det er bingo. Eller er bingo egentlig ikke 90? Så jeg tænker, det er også fuldstændig meget. Vi kører normalt 9, og det er også det, vi kommer til i dag. Og så ser vi vores modstanders hold. Vi kommer til at møde 8 forskellige hold. Og modstandernes hold, altså derfra, vi har en bingo-plade. Så vi reverser den lidt. Nu har jeg gerne vil undgå noget Josepio og alt det der. Men i dag, der vil jeg rent faktisk håbe på det. Fordi den første på pladen, det er selvfølgelig 92 i Josepio. Jeg tænker, han er mulig at møde inden for 8 kampe. Så har vi ikke en normal Van Dijk, fordi selvfølgelig kommer til at møde Van Dijk. Men jeg har helt specifikt rød Virgil van Dijk. Der er rigtig mange, der får muligheden for at gøre en spiller rød. Det gør man i Evolution. Og helt en grund, så er der rigtig mange, der vælger van Dijk. Det er et rated move, men der er mange, der gør det. Apropos rated move, lånekort. Et lånekort på de her 8 kampe. Burde være muligt, mest fordi jeg føler, i de her 12 kampe, jeg møder dem hele tiden. Noget jeg heldigvis ikke møder så tit, faktisk ikke har mødt endnu, det er femmands forsvar. Så den er altså på listen. Det kan godt ske, okay? Det vil også være imponerende, hvis jeg kigger en hel VL igennem, uden at møde femmands. Det samme kan jeg sige om den næste, det er Laurent Blanc, 89 rated. Jeg har mødt ham et par gange, måden ikke vi møder ham en gang mere. Den her, den føler jeg efterhånden. Jeg kigger ikke rigtig efter det, men jeg føler bare, det er noget, folk har. Og det er et fuldt børste ejerhold. Alle 11 spillere, de har det der et-tal-symbol under sig. Som ligesom viser, de første ejer, det skal det være på alle 11 spillere. Jeg skal også kigge hurtigt. De tre sidste, well, den første, den er i hvert fald sjov. De to andre, de er måske lidt svære, og måske endda urealistiske. Altså, de er realistiske, men folk er bare kedelige, så jeg tror ikke på, at det sker. Men den første kunne godt ske, og det er, at vi skal se et fodboldpun-holdnavn. Tea and Biscuits, som Busquets for eksempel. Det er et klassisk holdnavn i FIFA. Så er der Rolls Royce for Marco Reus. Jeg har en. Saka Loveless i stedet for Saka Loveless. I forstår pointen, okay? Sådan noget. Det skal vi se. Og de to sidste. Den ene, der skal vi se et hold med 3 plus Evos. Evos, det er et fedt koncept. Jeg føler ikke, der er nok, der bruger dem. Og det sidste, det er der heller ikke nogen, der bruger. Men jeg tænker i anledning af Kong Christian. Tæt på, der er vi lige 50-60 år før tid. Kong Frederik, så skal vi da selvfølgelig have en dansker. Eller vi skal møde en, der har en dansker. Og hvis I tænker, hvordan mit hold er set ud til det her 11-1 show. Well, jeg skulle lige på vognen. Jeg havde ikke ret meget tid, så tænkte jeg, okay, jeg køber bare de to bedste spillere til offensiven. Josepio, det blev lige til 20 mål i, 12 kampe. Der var en, der kørte på 0-0 med 11 assist, og Mbappé 16 i 12 med 8 assist. Så de er ret gode, og jeg kan se, at jeg kører kun selv 2 plus Evos. Så op til JK lever heller ikke ligefrem op til fodboldpåndholdnavnet, så det er ikke fordi, jeg vil kunne krydse meget af selv. Lad os se, min modstander lige kan gøre det. Det er sidste VL inden Team of the Year. Men nu hvor I faktisk bliver robbed for en reward video i dag, så må den her ligesom gøre op for det. Fordi jeg tænker faktisk bare, at jeg gemmer packs til Team of the Year. Så bare på fredag, men vi skal så bare i gang. Det skal jeg sige, at jeg er på PS4-versionen, så jeg får mulighed for at se min modstanders hold med det samme. Og hvis jeg så misser et eller andet, så får vi mulighed igen, når kampen starter. Så hvad kan vi krydse af? Holdnavnet, den kan jeg ikke skrive under på. Blank er der. Ikke van Dijk rød. Det kan nok Zidane. Er alle 11 Kyle Walker er ikke først ejer. En Evo der. Der er en Laurent Blanc. Men van Dijk er ikke rød. Men han har dog gjort Angeri rød. Og der var vel ikke nogen lånekort? Nej. Okay. Men 1 ud af 9 krydset af. Realistisk, så tror jeg, jeg får max 5. For jeg havde lidt håbet på, at vi allerede kunne ramme 2 plus i den første. Men det føles mærkeligt, at jeg skal sidde og håbe på Josepio og rød van Dijk og fem mands og sådan noget. Men imagine, vi bare får 3 eller 4 på én gang, så er der håb forude for Bingo Bango her. Så hvad siger vi? Holdnavnet, why are you mad? Det er ikke helt fodboldrelateret, det er blank, det er normalt van Dijk. Er det 11 første ejer? Er det det? Det er det? Ej, ikke. Theo Hernandez. Theo Hernandez er den eneste, der ikke er første ejer. Blank selvfølgelig, men van Dijk er ikke gjort rød. Der er ikke noget femmands. Der er ikke nogen Evos. Eller var en enkelt, tror jeg. Sjovt nok ikke nogen danskere. Og back to back uden Josepio. Okay, kom nu. Det er ikke pas. Det er kun at blank, vi skal krydse af. Jeg tror på jer. Vær nu nogle rats. Josepio som minimum. Ingen Josepio. Van Dijk er endda købt. Sol til FC. Der er ikke noget femmands. Der er ikke noget dansker. En enkelt Evo. Måske var 3 højt sat. Jeg er faktisk skuffet, fordi det her, det er faktisk et ret kreativt hold. I hvert fald med kort, jeg aldrig. Men det er jo ikke nu, jeg skal se dem. Kan jeg ikke se dem normalt, når jeg skal møde dem? Hvis jeg går 1 for 9, så burde det næsten give en straf til mig. Jeg ved ikke, hvad straffen den skulle være. Men det kommer ikke til at ske. Der er no chance. Vi har 5 kampe tilbage. Følgelig kommer vi til at møde Josepio. 5 mands. 1 lånekort. Det burde være muligt. Okay, det er nu. Kan I mærke det? Jeg bruger den her trøje i stedet for, fordi så kan jeg mærke, så kommer Josepio frem. Og noget første ejer. Og hold navnet. Rød van Dijk! Der var den røde van Dijk. Okay, er det første ejer? Er alle første ejer? Alle er første ejer? Alle 11 er første.
første ejer, det der Dituski, eller Dikuski, jeg tror ikke, det er noget Kulusevski ponden, jeg misser. Men Rød Van Dijk, 11 første ejer, krydset af. Det var lige, hvad jeg havde brug for. Og der var ikke noget lånekort, jeg lige missede. Vi dobbelttjekker. Et baneangreb. Nej, ikke nogen lånekort. Okay. Og Josebio kommer jo 100% på et tidspunkt. Umuligt, vi ikke får ham. Jeg ved ikke, hvad der er størst mirakel. At vi faktisk fik to på én gang. Eller det fakt, at jeg har rent faktisk begyndt at uploade på TikTok i 2024. Følg lige med derinde. Og hvis I ikke har set min TikTok fra i går, så kan I lige få lov at se, hvad jeg laver. For EA, de har sendt på den her trøje. Hvad synes I? Fra 1 til 10. Timothy og hypen er begyndt at komme. Jeg synes, jeg er vidt opad. Jeg er også typen, der faktisk godt kan lide krav. Så jeg er sådan på... Det er en 8, 3, 8, 5, synes jeg, ud af 10. Big up 10 EA for det. Der var en, der ikke gad have et free win. Det kender jeg godt. Det er ikke sjovt. Man har det lidt fornemt i livet. Hellere tage den svære kamp, så man beder din udlejer om at øge huslejen. Nu kommer Josep jo. Det skal han. Hold navnet. Det kan... Lortekort! Casemiro! Vi klotcher den hjem! Jamen, hold navnet var noget e-sport eller sådan noget. Men vi fik et lånekort! Og så er det en målmand. Ja, det er så fint. Ja. Det syge er, jeg får et lånekort. Han quitter på 0-0. Så jeg får en kamp ekstra. Det er en ekstra livline. Det er kæmpe gave. Normalt vil jeg tilte, når folk quitter på 0-0. Men ikke den her gang. Men selvfølgelig. Jeg sidder og giver free wins ud til højre og venstre. Men det gider andre bare ikke gøre. Jeg forstår ikke hvorfor. Det koster absolut ingenting at gøre en god gerning. Men prøv at se, jeg vender noget dårligt til noget godt. Det er faktisk ret smart. Nå, vi kører bare videre. Femmands hold navn. Der var han. Hvem er han forsvarsspiller? Hvor mange Evos? Kun to. Okay, men Josep jo, han kom. Bedre sen end aldrig. Der var to Evos. Hold navnet, det er bare det der basic navn. Det er ellers tæt på tre. Det er tæt på tre Evos. Jeg skulle bare sætte den på to. Igen, ikke nogen dansker. Det er jo lidt skuffende, men vi fik krydset Josep jo af. Det var en lidt langsom, rusten start. Men nu er vi op på 5 ud af 9. Og det var det, jeg nærmest troede, jeg kunne få. Jeg er lidt i tvivl om, der kommer en femmands. Den der fodboldpon hold navn. Det er den, jeg lidt håber på, der kan klotche den. Fordi tre Evos og danskere. Jeg føler ikke, det er så realistisk. Sam FC. Altså, præcis. Hvad, der er jo intet der. Nå, hvis jeg havde sagt Heroes 3+, så havde jeg fået den. Der var 4 endda. Sam FC. Sam, der skal være noget kreativitet. Hvad med Big? Havde han skrevet Big Sam FC? Nej, det, jeg sad bare tænkte, altså Sam Allardyce. Men der skal være, ordet Sam skulle være en form for pun. Og der har jeg simpelthen ikke noget. Så ja. Nå, tillykke. Du får sejren selvfølgelig. Og så har vi 3. Kan det passe? Lad det kun 2. Ah, det er kun 2 kampe. 2 kampe tilbage. En femmands med et fodboldpun holdnavn. Så er jeg så lykkelig. Faktisk bare en af dem. Lige nu der er vi sådan på godkendt. Det er et 4-tal, vi krydser af. Og det skal jeg siges. Jeg er faktisk ret træt lige nu. Så jeg vil ikke udelukke, at jeg har mistet en dansker. Men nu, altså på det der, for eksempel det der hold, der quittede på uafgjort. Men det var der ikke. Der var en dansker, havde jeg bare set det. 3 Evos, det vil du også se. Femmands vil du sjovt nok se. Og holdnavnet. Der skal jeg selvfølgelig bruge hjernen lidt, men jeg tænker, de ofte giver sig selv. Arjun Albion, altså der er lidt... Men ikke sådan rigtigt, for jeg så gerne, det skulle være fodboldspiller. Albion, det er jo bare for eksempel West Brom. Der er ikke fem mands. Der er en dansker. Der er Peter. Det havde jeg slet ikke overvejet. Peter Schmeichel, at han skulle komme og klodse den. Gave. Der fik vi en livline. Lige til sidst. Vi får simpelthen den, jeg var sikker på. Den sker ikke. For jeg havde ikke lige tænkt over, at Peter Schmeichel sjovt nok også var en mulighed. Jeg sad og tænkte Højlund eller Dansk Ivo eller sådan noget. Men så er der faktisk oprigtig chancer. Hvis vi møder en kæmpe red i sidste kamp, så er der chancer for, at vi gør det. Ej, 3 Ivos. Ej, okay, det sker ikke. 3 Ivos sker ikke. Men hvis vi går 8 ud af 9, så er det også vanvittigt godt. Så lad mig nu bare se noget 5. Et holdnavn, du bare kan genkende. Giv mig Tian Biscuits. Ikke alt det der, she was only 11 og nasty shit der. Kom nu. Holdnavnet, skal vi klotche den? Nej. Der er Rød Van Dijk igen. Der er ikke femmands. Hvad var der, en enkelt Carl Walker Evo, så jeg tror faktisk, vi lukker den der. Skarsenal, eller S, det kan også være det S, bare SC. Arsenal, I don't know. Ja, der er desværre ikke bonuspoint for 2 gange Rød Van Dijk. Den engang første ejer, det gør det næsten kriminelt. Ej, ved du hvad, jeg er tilfreds med vores indsats. Meget imponeret, at jeg nu har spillet 20, faktisk 22 kampe i VL. Ikke nogen af dem brugte femmands. Det er folk, der godt nok gået væk fra, og det klager jeg ikke over. Det er helt fint. Men folk må lige steppe op på holdnavnfronten, fordi det var skuffende. Det var det. 11 wins til mig. Det er også skuffende, hvis jeg havde spillet alle 20. Men jeg spillede kun 12 af dem, og så tager jeg sjovt nok en rang, hvad end det der det er. Playerpicks, det er alligevel det samme. Jeg kunne være gået 20-0 og fået de samme playerpicks. Og det andet, jeg føler ikke, det er meget dårligere. Altså helt ærligt, fra de der standard 14 til ja, måske 16, jeg får, ikke meget dårligere. Men at det her, det skal gemmes. Start fredag, og vi bare skal pakke dem alle sammen. Og så håber jeg ellers, at den her video har forhåbentlig været med til at give jer en lille smule bedre dag. Det er jo en start på ugen, selvom det er tirsdag. Det er fordi VL slutter mandag, det er så mærkeligt. Og måske inspirerer jeg til at også selv give free win, fordi det koster ikke noget at være flink. Det er så ikke fordi det regner ind med beskeder af folk, der siger hey, tak. Vi er på 0 beskeder. Det er jo fair nok. Det kan være, at den kommer. Det tvivler jeg på, men you never know. Men ja, nu hvor der trods alt ikke var nogen Foot Champions Awards i dag, fordi jeg gad ikke spille hele VL færdigt. Der var ikke noget eye complete pick ude.
Bills og med Timothy rundt om hjørnet. Og tænker, ved du hvad, så gemmer vi bare. Laver en lille hyggevideo i stedet for. Med gode vibes. Og så er sådan noget bingo der. Det er altid sjovt at spille, om det er i draft eller whatever. Jeg har aldrig prøvet det i VL før. Og det gør det meget sjovere at se Eusebio og Van Dijk. Og alle dem, du normalt hader at se. Det er en helt ny verden. Og skal sidde og kigge på dem og tænke, yay, Eusebio. Nok fordi jeg ikke skulle spille, men det er en anden sag. Men jeg skal heller ikke spille mere med det her hold. Nu kan vi se, jeg købte jo Eusebio og Mbappé. Jeg håber da selvfølgelig, at jeg potentielt kan gå i nul på dem. Ja, de er gode, de er sjove. Rodri, det var også lidt sådan, jeg håber, at han stiger i pris. Men næste mål er selvfølgelig, at på det her hold, der skal nogle Timothy i os. Det skal der da selvfølgelig. Jeg tænker i hvert fald, Rodri, han skal sælges igen. Gerne til overskud, hvis jeg så i sidste uge, der fik jeg Camavinga. Jeg har brugt dem den her VL, jeg synes faktisk, han er god. Det her Saliba-kort, vi er næsten på altså Van Dijk-niveau. Så god er han. Han er fuldstændig vanvittigt. Til næste uge, fordi den når udløb eller sådan noget, så skal jeg have Evo og Kyle Walker. Det bliver simpelthen squad battles, at han skal have de der assists, som han mangler. Så mit forsvar også bare bank completed. En Evo målmand kunne være fedt, men det lyder ikke til, at det kommer. Og så må man bare ud og pakke. Ja, Alisson, Team of the Year. Det kunne da være fint. Jeg tror ikke, det der kommer nogle Arsenal-spillere, desværre. Vi må se, hvad der sker i løbet af Team of the Year. Starte de forsvar, starte de angriber. Hvad er EA's plan? Det kunne være fedt at pakke nogle her op til offensiven. Fordi Eusebio, det har været en fornøjelse, trods... det var mange coins, jeg har mistet. Hold op. Det var slet ikke det værd i forhold til, hvad jeg fik sådan af packs og player picks ud af det. Vi fik trods alt også en video ud af det. Ja. Det er, hvad det er. Ja, I skal sælges igen. Og det er bare lidt nødsaget til. Du ved aldrig, hvad de koster om endnu. Men jeg vil så dog sige, Eusebio, det er jo ikke for sjov, at folk har det her kort her. Alle har ham jo. Det er bedre end det kort, jeg lige har haft. Og det der 91 der, som er det eneste Eusebio-kort, jeg har prøvet, det er vanvittigt. Så vi må se. Jeg skal 100% på en pack grind. Måske også en dansk grind i løbet af timer lige, så jeg kan lære at snakke det. Bare åbne en masse packs. Grind spillet. Og så kan det altså godt være, at han bliver lavet. Jeg bliver mere og mere fristet, for det går bare op for mig. Alle de der 5-stjerne skill moves, dem laver jeg ikke. Og så får du bare ikke meget bedre end Eusebio. Der skal der spares lidt op. Det skal der da bevares. Men det må vi se på. Der er så mange af jer, der har anbefalet ham. Og når jeg møder ham, så kører han mig også rundt. Så måske jeg bare burde gøre det. Men det må vi se på. Det tager jeg ikke stilling til i dag. Jeg har stadig sådan. Det er det glemt. Nå, nok om det. Det var også på den her meget anderledes video. Jeg håber, I kunne lide den. Det var meget impulsagtigt. Jeg tænkte, jeg skal alligevel quit en masse kamp. Lad os lave noget content ud af det. Så jeg håber, I kunne leve med den her video i stedet for at være raw til dag. Så er vi klar fredag til nogle timer de her packs. Så hvis I kunne lide den her video, hvis I mere bingo i fremtiden, det kan være draft, det kan være champs igen, det kan være whatever. Smid like, subscribe, hvis I er nye. Ses vi igen næste gang. Hej hej.